efter kampen i dag mellem Gug og Åskov, der endte med en knusende 6-0 sejr til Gug. Får jeg lige en bitte snak med anføreren for Gug, Emilie Skjeld. I skal møde Vadum næste gang. Kan I nå til dem, Emilie? Ikke det store, men jeg tænker, når de er kommet så langt og sådan noget, så må de jo også kunne noget. Og vi ved, at det bliver en hård kamp lige meget hvad. Det har vi også fået lidt feedback på, så ellers så ved vi ikke det store nej. Hvad synes du om kampen i dag? Det var ikke sådan, at vi spillede en super flot kamp, men der blev kæmpet igennem, og jeg synes, alle de gjorde, hvad de kunne, og vi kommer frem med en sejr på 6-0, så det kunne ikke være bedre. Det kan jeg kun være enig i. Jeg synes, I gjorde godt. Held og lykke fremover. Jo, tak. Tak. Tak.